Hendes sterne står på 2 ben, som de gør. Han har hurtigt og ret tilpasset perfekt til sin miljø. Ikke denne gang. Hun har forsvaret sine unger, og kan nu vende tilbage til at søge føde. I den tørre årstid vil spare sin plantvækst, at Plateosaurusen mester i at overleve. En slangehals var i stand til både at græsse på jorden og spise fra trætoppen. Det er begyndelsen på et våbenkapløb mellem planteædere og kødædere. Og i det mindste sejrer den store vegetar denne gang. Og det er godt lys for næste generation. Velkommen til juratiden. The Jurassic Period. En strålende tid for dinosaurer. Hvad tror I, vi kommer til at finde? Se! Et fodspor! Jeg elsker dem. Fordi I tror det eller ej, noget så sart som et fodspor kan blive forstikkende i kæmpe millioner år. Jamen, hvorfor er et fodspor så vigtigt for en palæontolog som mig? Jo, de fleste fossiler, jeg finder, er fra knogler og tænder efterladt der, hvor dyret døde. Men fodspor er et eksempel på sporfossiler, som fortæller os, hvordan de levede. De er skatte efterladt af levende dyr. Et øjebliksbillede af et væsens liv fanget i sten. Tallertryk i knogler, dyrs løbegang eller afføring, efterladt på jorden og drejet frem af folk som mig. Fodspor er min favorit. De fortæller så meget om dinosaurerne. Enkelte rækker spor kan afsløre dyrs stillængde, størrelse, hastighed og højde. Hoverspor kan antyde flokstrukturer og vandringsmodeller. Flere brækker til puslespillet. Kom, lad os være sporhunde og se, hvad vi finder. Altså, vores fodspor herovre, det er et rovdyrspor. Det kan man se på de markante 3 klør. Lidt ligesom en kæmpe stor fuglefod. Der har vi et til. Og et til. Hvor er det fedt. Se mig. Jeg går i dinosaurernes fodspor. Og den herovre. De spor herovre, det er planteædere. Der går side om side. Men så sker der andet. Striklægen, den ændrer sig. Ja, det er mærker jeg. Hvad betyder det? Angreb! Oh my god. Der er så mange mysterieanalyser og opdagelser at gøre, især i juratiden. Men vi er jo ikke kommet for at sætte nogle fodspor med.
er der for. Forsvar. Et mærkeligt sted at være panser, synes du ikke? Men det er en mulighed. Men set fra siden er han en bjerg af Allosaurus. Og se, de pigge må have tale. Med en længde på over 1 meter kunne de spide sig igennem til den sejeste hud. Man skulle tro, at Stegosaurus ikke kunne være bange for noget som helst. Tidens løve. Med en vægt på 3 ton er det kun enormt rovdyr. Men lige så hurtigt er dræt, så skældte forfædre lige en skærmus. Det bliver kæft. Skældte sin egen vægt mad hver måned bare for at overleve. Og det er fejl, der hænger bare noget munden på den. Og den har fået lyst til noget Stegosaurus. Det her kunne blive interessant.
Allosaurus er der stadig, og ligner nogenlunde sig selv. Stadig sulten. Hvem er det? Det ser ud til at være en Brachiosaurus, der er kommet væk fra sin flok. På størrelse med en fodbold, begynder en livslang besættelse med at æde, der bevirker den tager 12 på om året, og det er bare på en kost bestående af bregner og nåleskår. At komme væk fra sin flok, gør nogle Brachiosaurus sårbare over for angreb.
syset 30 millioner år frem i tiden, i det, der føltes som en 20 minutters pause. Der kan ske meget på 30 millioner år, og mens vi var ude, gav jordtiden plads for kridt. Kontinenterne har været i bevægelse som sædvanligt, og et nyt hav er blevet skabt, der adskiller Amerika fra Europa og Afrika. Det bliver til Atlanterhavet. Kun én gruppe krybdyr overhovedet gør sig håb om at krydse denne vandige kløft og binde kontinenterne sammen. På nuværende tidspunkt der er flyveøjler svævet højt over jorden i 80 millioner år. Disse pterosaurer dominerer himlen. På det seneste er disse ganske særlige væsener, der begynder at blive større, meget større. Og et af de største er Ornithocheirus. Dens krop er ikke meget større end vores, men den har et vingefang på 12 meter. Og læg mærke til, at den er dækket af fin pels, ligesom en flagermus. Dens knogler er hule for at holde den så let som muligt. De enorme vinger giver den 20 kvadratmeter sejl at holde sig op med, og de er fyldt med sensorer, der uafbrudt sender oplysninger til hjernen, så den kan træne sine sejl og svæve på selv den blødeste bris. Se, hvordan den svæver, ridende på luften. Den kan tilbage over 65 meter fra en klippetop, eller på den lune opdrift, skabt af de vulkanske spalter der. Ornithocheirus er en evig strejfer. Den rejser videre over det åbne vand. Det bliver en lang rejse, slutter sikkert. Det tror den i hvert fald. Og det ved de her rovdyr godt. Her har vi en modbydelig bande. En flok dræber med øgenavnet raptorer. Mød Utahraptorerne. Det er spises som sædvanligt, og der er en klar hakker. Den svageste af de to må vente på sit måltid. Jeg håber ikke, det er sådan hjemme omkring spisebrød hos dig. Der er ingenting til dig. Kan du se, der stikker ben ud som fra mennesker? Kan du høre? Raptorer er intelligente nok til at kommunikere med hinanden. Det gør dem i stand til at arbejde som et hold i jagten på deres bytte. Ej, den er 4 ben. Jeg vil ikke have slik tilbage. Se, de blanke, spændstige kroppe og de perfekte balance af deres haler. Halen justerer sig hele tiden, mens raptoren skal fremad. Dødelig alt. Du vil helst ikke rende ind i en af de her i en mørk gyde.
Den ting, jeg synes er mest interessant af raptorerne, er deres koncentrationsevne. Deres hoved bevæger sig knap nok, mens de går. Øjnene er fikseret på målet foran dem, men når de har behov for det, hurtigt og rappe. Vi har det med at mene, at større hjerne gør et dyr klogere, men for raptorerne er det kvalitet og ikke kvantitet, der tæller. De rejser igennem tid. Millioner af år flyver forbi, indtil de standser op midt i kridttiden, hvor der er en ny tilføjelse til landskabet af regne og nådeskov. Blomster. Indtil nu har intet levende væsen på jorden nogensinde set farvelige blomsterfloder. Men nu, med ankomsten af blomster, begynder det så småt at ligne den verden, vi kender. Eller en smule i hvert fald. Hvordan hænger det her sammen? Jo, det hele er på grund af forældre perfekt udviklet til at nære sig blomster. Ligesom vi har parfume eller sportsvogne. Dyr har dem også, og dinosaurer. Torsaurus! Den forhistoriske verdens majestætiske dyr. En enorme krave af hans reproduktive blikfang. Han har det største kranie noget landdyr har haft nogensinde. Han kan lide at måle flokke. Ja, sociale til en vis grad. Han er også territorial. Hannerne dominerer flokken, og denne her er herre over skabning. Mester stor, en kraver med sikkerheden i flokken. Hvad kunne så true en Torsaurus? Ikke meget. Bortset fra en anden Torsaurus!
Og det er også ret vigtigt for et andet væsen også. Skal vi se, om vi kan finde det. Jeg skal lige dykke ind her. Ja. Jo, her er det. Kom så. Må jeg præsentere gødningsspillen. Den bor herinde og spiser løs, ligesom den gør millioner år fra nu i det 21. århundrede. Jeg må ellers sætte den tilbage igen, den er travlt. Hent. Der. Gør.
Det er det, jeg sagde. Det er ikke altid en køn historie. Det er bare sådan nogle store kriser. Ikke alt i livets have er vigtigt. Tiden går igen. Nu er slutningen af kvinsen. Og jordens overflade bevæger sig stadig. Indien tørrer ind i Asien, og sammenstødet frembringer enorme vulkaner. Svovlrøde søjler og aske og røg stiger op på deres tider. I århundreder udskyldt deres gasser. De er en barskere verden. Hen over kloden på landet og i havet er flere arter, mange hundrede flere arter, planter og dyr ved at uddø. Hos dinosaurerne har bukken karpløbet noget nye højder. Flere rovdyr er blevet større, og visse planteædere har fundet ud af bedre panser af deres bedste forskning. Som for eksempel den utrolige Ankylosaurus. Se i bunden, det er det tungeste pansrede dyr nogensinde. Den krop er som en pansret kasse. Rygmyrker og plader og ben og sammenvokset til at skabe et omvandrende fort, som en tank umulig at gennembryde. Tænk gang, selv dens øjenlåg er pansret. Og som om det ikke skulle være nok, så den tale her til en kølle. En kugle af ben i 70 kilos klassen. Den fornemmer, at Dinosaurus her også er en planteæder og ikke udgør en trussel. Men hvem har brug for noget hoved, når man har så meget ben? Gennem naturuddanelse har hver generation næsten mere og mere panser på. Men det fremtidige spørgsmål, der går overhovedet trække igennem hos Ankylosaurus, den kunne kræve på hans forsvar. Det vil kræve noget ganske særligt. En ny art. Det mest berygtede rovdyr, der nogensinde har levet. Tyrannosaurus Rex! Jamen, det her er bare ikke nogen. De bliver større. Nu gider jeg altså ikke længere. Nu er lige En voksen Tyrannosaurus sluger over 65 kilo i én mundfuld. Det svarer nogenlunde til, hvad 2 supermodeller vejer. Den syn er ikke særlig godt, men Ankylosaurus kan jo øjeblikkeligt fornemme et rovdyr, selv et lille som det her. Og den her lille Tyrannosaurus vil beskabe over mere, end den kan magte.
var det nogle på til at passe på deres unger. Nogle i grupper, andre levede i flokke. Et ord, så var det deres ansigt. Uden den havde de aldrig domineret jordkloden så længe. Står vi i faldende. Solholdige gasser strømmer fra klodens indre og skaber en dødelig tåge, der lægger sig over hele jordkloden. Vi er på et afgørende tidspunkt i historien. I dinosaurernes historie. I verdens historie. Denne Tyrannosaurus chance kan være et overleve. Men er det en kraft og styrke, jeg får intet at regne med det, der kommer til at ske. En begivenhed, som intet lignende væsen nogensinde kunne forberede sig på. En komet med en diameter på 10 km og en hastighed på 30 km i sekundet drøjer et område i det lavvandede hav i et område, som vi kommer til at kende som den mexicanske golf. Hvem kan forestille sig gennemsnitskraften af 100 millioner megatons? Støvskyer, der blokerer for solen og kvæler jordkloden. Udryddelsen af 2/3 af alt liv på jorden. Udryddelsen af de magiske dinosaurer. Knogler. Dinosaurus-knogler forvandler stenen gennem ubegribelig lang tid. Vi tænker på dinosaurerne som en eksotisk art. Rare skabninger fra en mytisk tidsalder. Men faktum er, at de har behersket vores planet
170 millioner år. Og vi har kun været en brøkdel af den tid. Og vi bor på jorden, hvor de engang gjorde det. Og hvis du kigger godt efter, vil du opdage, at de slet ikke er væk. Ikke helt. Kan du huske kontorerne? Den måde, deres arme folder ved håndledet. Næste gang du står udenfor og kigger på en fugl, så forestiller du, at 60 gange større med sylespidser tænder. Så vi skal ikke sørge over dinosaurerne. Deres direkte efterkommere er fuglene. Fuglene, der flyver over hoveder og minder os om den ufattelige rejse, vi har været på. En fantastisk rejse. En rejse i dinosaurernes fodspor. Thank you.